Og så lavede jeg sådan en meget dramatisk video på YouTube, der hed Jeg stopper. Men hvordan er det at gå fra at være den her ene person, den selvstændige, og du har også været influencer helt alene, til lige pludselig skulle være leder for nogen? Det er det sværeste og den største gave. 75% af kvinder i de her lederstillinger, de lider af, eller de har noget imposter syndrome. Jeg har skrevet et helt kapitel om det i min iværksætterbog også, fordi det bare virkelig er en ting. Og jeg tror faktisk, den hænger sammen med perfekthedskulturen. Men også hvis man er på YouTube, så skal man vel også lave noget, som folk gider at se. Ja, men man skal mest lave noget, man godt gider at lave. Hvad vil du sige, at de største læringer, du laver i den her startup-proces? Så det første, jeg tænker, når du spørger mig, det er likviditet. Noget, jeg ikke har tænkt over som YouTuber og influencer. Så det er jo ikke nogen hemmeligheder, du kan lave rigtig mange penge på at være influencer. Og det fede ved den forretning er jo også, at det ikke koster nogen penge. Og så kan jeg bare huske, at jeg gik der og var så sur over, at jeg synes, det var svært og kedeligt, og jeg var så afhængig af, hvad alle andre piger lavede, før jeg kunne gøre det. Og jeg synes, alt det her drengene lavede, som bare var underholdning, det var så fedt, fordi så kunne man jo lave hvad som helst. Det var ret sent, jeg egentlig fandt ud af, hvad en iværksætter er, men jeg har altid været meget arbejdsom, og jeg har altid haft sådan ret klart værdisæt og sådan idé om, hvad jeg vil, og hvad jeg synes, og hvad jeg mente, og jeg har altid haft lidt den her sådan pipi-energi med sådan, det har jeg ikke prøvet før, så det kan jeg sagtens. Så jeg vil sige, at jeg altid har haft en iværksætter i maven, også før jeg vidste, hvad det egentlig betyder at være iværksætter. Men hvordan startede det så, din rejse ind i iværksætteri? Jeg startede faktisk min første webshop, da jeg var 13-14 år gammel. Den hed Teen Directioners. Og nu er I næsten for unge til, at I ved, hvad One Direction er. Men det var kæmpestort. Og det var hele mit liv. Og der kunne man jo få rigtig meget fedt tøj nede i Fona, hvor der var One Direction på. Og det var jo bare hæsligt grimt. Og jeg var sådan, man vil gerne have noget merch, som sådan siger, jeg er fan, men som stadigvæk ikke måske har et billede af dem alle sammen plastret ud over sig. Så jeg begyndte faktisk at indkøbe t-shirts fra England, som havde forskellige One Direction citater på sig. Og så solgte jeg det på sådan en lille hjemmeside, jeg havde lavet, som ikke var sådan. Altså i dag var den sgu ikke gået, men dengang, vidste jeg jo ikke en skid omkring de der ting. Så det var sådan noget, det hed TikTale, som faktisk var sådan en genbrugsplatform, hvor man kunne oprette sin egen lille hjemmeside og sælge ud af sit tøj. Og så solgte jeg de der t-shirts der. Det er jo meget tidligt som 13-årig. Hvordan tror du, det kan være, at du ikke bare var en normal fan, men nu tænkte, det skal jeg lave en business ud af det her? Jamen, jeg tror, jeg tænkte sådan, det mangler der, og så kan jeg jo gøre det. Ja. Hvis Fona ikke kan finde ud af det, så kan jeg jo godt gøre det. Altså sådan, så det var jo en meget cute tilgang til det, og sådan, jamen, så gør jeg jo bare det. Og måske jeg egentlig havde købt de der t-shirts hjem først, og så havde delt det. Der var jo sådan nogle Facebook-grupper, Danske Direction og sådan noget. Måske jeg har delt det derinde, og der er så nogen, der har spurgt på det, og så har jeg tænkt, det kan jeg bare købe hjem. Det var en virkelig dårlig forretning. Altså nu fandt jeg den her for nylig, fordi ham Liam Payne, som var med i bandet, jo var gået bort. Så jeg var lige sådan a trip down memory lane, og så jeg, at de der t-shirts har kostet sådan noget 199 kroner. Og jeg kan ikke forestille mig, at jeg har købt dem billigere selv. Altså, så jeg tror seriøst bare, at jeg har købt dem hjem for 149, solgt dem for 149. Ja. Så det var ikke noget, jeg tjente penge på eller noget, men gav mig nogle gode færdigheder, og jeg lærte at skrive en lille produkttekst og tage billeder og gå op til postmanden og sende en pakke afsted, og lærte også, at når man ikke sender en pakke afsted, så er der altså en kunde, der bliver sur, og alle de der ting, som gør, at man virkelig er service-minded, når man så starter rigtigt op. Hvornår var det så, du begynder på YouTube? Jamen, det gør jeg kort tid efter. Det kan også godt være, at jeg ikke har været 13, da jeg havde den der webshop, men det har i hvert fald været sådan noget 7., 8., 9. klasse. Det er 9. klasse, jeg starter på YouTube. Og jeg startede faktisk på YouTube med min veninde, som også var model i min One Direction virksomhed. Så på den måde har vi ligesom været i gang, og vi har fået et kamera og sådan noget. Og det kan jeg huske, det fik vi i konfirmationsgave. Så det har været deromkring. Og så starter vi på YouTube sammen. Og det gør vi egentlig, fordi at vi bare selv er mega fan af andre YouTubere. Så jeg sad jo bare og så Novo Plego og Rasmus Brohave og Julie Sofia, og var bare sådan, oh my god, de er så søde. Og ja, fuldstændig. Jeg var kæmpe YouTube-fan. Altså, jeg tror aldrig, jeg kom til meetups, men sådan, jeg var interesseret i meetups. Altså, sådan, jeg var en ægte fan. Og så var det jo også sådan lidt en sjov tid til den 9. klasse, fordi folk begyndte jo sådan at drikke og gå i byen og holde fester og være sammen med sådan parallelklassen og naboskolen, og det gjorde de meget af. Og de glemte lidt at invitere mig til de ting der. Så jeg var ikke med til noget af det spændende og det sjove, når man gik i 9. klasse. Så i stedet for at tage til fredagsbar, så tog jeg hjem og i weekenderne, og så jeg bare YouTube. Og så fandt jeg ligesom det her fællesskab på internettet, som jeg ikke rigtig havde i min folkeskoleklasse. Og så tænkte jeg, når
de ligesom sidder der og snakker til kameraet, og så kan jeg jo også snakke til kameraet, og så kan det være, at de også kan se de videoer, og deres søde følgere vil se mine videoer, og så kan det være, at jeg bliver ligesom dem. Så det var meget tilgang til det. Og min veninde, hun havde det lidt på samme måde, så vi startede op der sammen, fordi jeg ikke turde gøre det alene. Og så lavede vi YouTube sammen i et halvt år. Min kanal, eller vores kanal, hed Girly Goodies. Frygteligt navn. Men det var altså der, vi startede, og så tror jeg, at der var gået et halvt års tid, og jeg var meget, meget passioneret for det her projekt, og hun havde sådan lidt nogle andre ting, hun også gik op i. Så vi valgte ligesom at gå hver til sit, og så startede jeg Lou Living-kanalen op sommeren mellem 9. klasse og 1. G. Så havde jeg ligesom de der 8 uger, eller hvor lang tid det var, man havde sommerferie dengang. Tiderne var gode. Og så startede jeg op og lavede videoer om alt muligt mærkeligt, og så stak det faktisk ret hurtigt af derefter. Jeg synes, det er interessant, hvordan du igen, ligesom One Direction webshoppen, at du med YouTube også tænker, jeg vil gerne skabe noget, i stedet for ligesom 90% af alle andre consumer det her. At du så tænker, der er noget, jeg også kan contribute til her. Ja, og jeg tror faktisk, at det er sådan min generelle drivkraft. Måske med YouTube, der starter jeg jo også lidt, fordi at jeg keder mig, og fordi jeg er bare mega fascineret og lidt fan af det, men sådan alle de beslutninger, jeg egentlig har gjort mig på min YouTube-rejse også, og i iværksætteriet, har været meget drevet af, at sådan, det her, det mangler derude, så det kan jeg gøre bedre. Så da vi starter på YouTube, så laver vi jo alle de samme videoer, som Julia Sofia for eksempel gjorde, ikke? Så når hun lavede make-up look, så lavede vi det også. Og sådan, på den måde var vi meget afhængige af, hvad alle andre lavede af indhold, så vi ligesom kunne kopiere det. Og jeg var sindssygt dårlig til at lægge make-up, og jeg synes faktisk, det var rigtig kedeligt, og altså, det var bare slet ikke noget, jeg sådan havde valgt med maven. Og så havde jeg Flamesman One. Kan I huske ham? Hvad? YouTuber. Simon. Flamesman One. Ja. Han var kæmpe stor dengang. Nå, men vi blev begge to signet i det her, der hed Maze, som var sådan det første YouTube-netværk. Og han lavede underholdningsvideoer. Og det var med Morten Mønster og Armin og alt det der. Så det var sådan alle underholdningskongerne. Og så var der mig, der lavede beauty. Og så kan jeg bare huske, at jeg gik der og var så sur over, at jeg synes, det var svært og kedeligt, og jeg var så afhængig af, hvad alle andre piger lavede, før jeg kunne gøre det. Og jeg synes, alt det her drengene lavede, som bare var underholdning, det var så fedt, fordi så kunne man jo lave hvad som helst. Så snakkede jeg med Simon om det, og han var jo bare sådan, nå, Lise, det kan du da også bare gøre. Jeg var sådan, nej, det kan jeg ikke, fordi jeg skal lave make-up-videoer, det er det, vi piger kan, og det er kun jer, der gør det. Og han var bare sådan, nå, men jeg synes da egentlig, du er meget sjov, det tror jeg godt, du kan finde ud af. Og så lavede jeg sådan en meget dramatisk video på YouTube, der hed Jeg stopper som beauty-YouTuber. Og der sad jeg rigtig på gulvet hjemme hos mine forældre og sagde, jamen det har været en svær tid, og derfor har jeg valgt nu at stoppe som beauty-YouTuber, og nu vil jeg lave underholdning. Altså så random, så dramatisk. Men det var en ret stor ting, og jeg kan huske folk i branchen og sådan kommentarsporet, altså folk snakkede bare om det her. Det var helt wild, fordi det kunne kvinder ikke. Så jeg var jo faktisk sådan en af de første danske kvinder, der begyndte at lave underholdningsvideoer. Og det er der heldigvis rigtig, rigtig mange, der gør i dag, og som er mega seje til det. Men så der valgte jeg jo også bare ligesom lidt at gå imod strømmen og sige, okay, det kan godt være, der ikke nogen andre, der har gjort det her før, som ligner mig, men det kan jeg da godt. Og ligesom da jeg så senere starter igen, så er det jo også, fordi jeg synes, der mangler de her produkter herude. Nå, men så må jeg jo lave dem. Ja. Så det er jeg generelt meget drevet af, og sådan ture at gøre lidt nogle ting, som ikke rigtig har gjort før. Men kan du fortælle mig lidt om, da du begynder at starte på igen? Hvad er det for en motivation, der driver det? Jamen det hele vender jo faktisk tilbage til YouTube, fordi jeg laver en serie på min YouTube-kanal, som hedder Klimatosse. Og sådan, det er jo en ret lang historie, jeg skal prøve at gøre det lidt kort. Men det kommer så egentlig af, at jeg skal stemme for første gang til Folketingsvalget. Og så er jeg bare sådan, jeg går meget op i, at jeg skal sætte det rigtige kryds, og det var jo en stor ting, og det havde man jo glædet sig til. Og jeg hører om rød politik og blå politik, og alt det der, man har lært i samfundsfag. Og lige pludselig så snakker de alle sammen om grøn politik. Og jeg er sådan, hvad filen er det? Det var i hvert fald ikke de konservative. Så jeg valgte ligesom at undersøge, hvad er det her grøn politik? Der var sådan en ret kendt tale af Pia Kjærsgaard, der siger, alle de her klimatosser. Og så var jeg sådan, det er et fedt ord. Og så tænkte jeg, at hvis jeg som sådan en rigtig typisk influencer, som laver reklame for Naked og Gina Tricot, og flyver til Paris hele tiden og spiser store bøffer, og altså sådan, min største serie på YouTube, det var Wish-videoer. Altså sådan, jeg var forbruger-queen. Hvis jeg skal lære at forstå, hvad grøn politik er, så bliver det her rigtig godt content. Så jeg begyndte bare at filme, at jeg levede som en klimatosse, og det var alt fra, at jeg rejste på ferie med tog, til at jeg spiste Too Good To Go i 48 timer eller et eller andet, og at jeg levede uden skrald, også på Roskilde Festival.
Og de her skralde-challenges, det gik bare ud på, at hver gang jeg havde skrald, det kunne være for en kaffekop eller en togbillet, eller whatever, så skulle jeg bære det i en taske. Så skulle jeg bære den her taske i 3 dage. Og hvis man har lyst til at prøve det derhjemme, så finder man ud af, at man konsumerer sygt meget skrald hele tiden. Og så var jeg sådan, det kan ikke være rigtigt. Der burde simpelthen være nogle produkter, man kan bruge igen. Det bliver starten på igen.dk. Så jeg startede faktisk med at lave produkter, som man kan bruge igen, i stedet for at smide ud. Mit første produkt, det er genanvendelige vatrundeller, som man kunne bruge, når man fjernede makeup om aftenen, fordi der havde jeg fundet ud af de der skralde-challenges, at der brugte jeg 3 hver evig eneste aften. Det var ret hurtigt rigtig mange vatrundeller. Så det var faktisk mit første produkt. Så lavede jeg genanvendelige plastikposer, jeg solgte genanvendelige sugerør og sådan alle sådan nogle ting. Så det var faktisk starten på igen.dk. I dag ser det jo lidt anderledes ud. Nu har vi ikke alle de samme produkter og sådan noget. Hvordan var den overgang fra at være influencer til iværksætter? Nu ved jeg godt, nu talte vi om tidligere, at influencer lidt er iværksættere på en eller anden måde, men hvordan var det den her overgang at blive virksomhedsejer lige pludselig? Ja, for jeg synes faktisk, at man undervurderer lidt sådan generelt, at influencer jo faktisk virkelig er iværksættere, fordi de bygger et personligt brand op, og der bliver lagt nogle strategier. Altså ikke fordi jeg havde så vildt mange strategier dengang jeg startede, men sådan, hvis man skal starte op som influencer i dag, så tror jeg, at man skal lægge lidt en strategi, ikke? Og man skal udkomme flere gange om ugen, og man skal lave sådan og sådan, og man skal skrive nogle gode SEO-optimerede captions og alt det der. Så mange af de ting er jo det samme. Og det der med hele tiden at skulle innovere og holde sig relevant og finde på et nyt produkt. Om det så er sådan et fysisk produkt, jeg sælger ind på igen.dk, eller en ny serie på YouTube, så det er jo også et produkt. Så ja, men altså alligevel, så var det jo nyt for mig, det her med at skulle finde leverandører, og jeg havde jo aldrig lavet en Shopify før, som er det sådan hosting-system, jeg har på igen.dk i dag. En GLS-aftale, altså hvordan sørger jeg for, at der kommer nogen og henter de her pakker, hvordan printer jeg de her pakkelabels, og bla bla bla. Men der er vi jo heldige, at vi har Google. Så jeg har bare googlet sindssygt meget. Jeg delte også kontor med nogle andre iværksættere, så der kunne jeg også sådan gå ind og banke lidt på døren hos dem og sige, DAO eller GLS, hvad skal jeg vælge? Så jeg prøvede også sådan lidt at bruge det lille bitte netværk, jeg havde. Men ja, Google, der kan man virkelig komme langt. Nu har vi jo fået ChatGPT og alt muligt andet spændende også, ikke? Ja, der er masser af hjælp at hente i hvert fald. Ja. Hvad vil du sige, at de største læringer, du laver i den her startup-proces? Så det første, jeg tænker, når du spørger mig, det er likviditet. Det er jo virkelig noget, jeg ikke har tænkt over som YouTuber og influencer. Sådan, det er jo ikke nogen hemmelighed, at du kan lave rigtig mange penge på at være influencer. Og det fede ved den forretning er jo også, at det ikke koster nogen penge at være influencer. Og faktisk rigtig mange af de udgifter, du har. Lad os sige, at du skal lave videoer om makeup for eksempel. Så får du jo også sponsoreret det makeup. Så sådan, du skal ikke ud og købe det. Nogle gange skal man selvfølgelig, men sådan, det er sådan rent udgiftsmæssigt en fucking god forretning at være influencer. Og når man driver en webshop, så er det jo totalt modsat, fordi jeg er afhængig af at skulle købe et godt varelager hjem, og det koster mange tusind kroner. Og de penge skal jeg jo bruge, før jeg overhovedet ved, om jeg kan sælge dem. Så det der med hele tiden at skulle have likviditet på sin konto, sørge for, at man har nogle penge til at kunne købe nye varer hjem, til at betale momsregningen fra sidste omgang, og alle de der ting. Det synes jeg nok har været sådan den største udfordring, og det er i hvert fald en udfordring, jeg stadigvæk har. Det er sindssygt svært med likviditet. Men altså, der er jo masser af udfordringer hele tiden. Men kan du opsummere historien om igen? Bare sådan lige hurtigt. Ja, yeah. Så lige hurtigt. Jamen altså, de store overskrifter. Det vil sige, vi lancerer december 19. Det var meningen, det bare skulle være et hobbyprojekt ved siden af min YouTube-kanal. Jeg skulle bare sælge de her genanvendelige alternativer på YouTube. Så har jeg lavet det i et halvt års tid. Jeg er for travlt. Jeg får min grandfætter ind, som er faktisk min første ansatte. Han hjælper med at pakke nogle pakker i nogle måneder, indtil han skal i militæret. Så får jeg min første praktikant, som er Liva, som jeg så ansætter og stadigvæk er i virksomheden i dag. Så hun har været der i 4 år. Og så begynder der ligesom at være lidt mere gang i den. Vi får et kæmpe kontor på Kompagnistræde, går fra 12 kvadratmeter til 112 kvadratmeter. Jeg ansætter 2 nye. Vi får nogle office roomies. Vi begynder at ændre produktsortimentet. Det er måske lidt senere. De her 2 år, der sker her. Det er sådan lidt det samme, føler jeg. Vi får noget, teamet bliver ligesom større. Vi begynder at uddelegere nogle arbejdsopgaver. Vi begynder at tjene nogle penge. Vi begynder at have nogle produkter, der virkelig rykker. Og der er det særligt de her shoppers, som er sådan vores bestsellerprodukt. Det er en god taske, man kan lukke i toppen, og sådan noget genanvendt bomuld. Og ja, det er virkelig, den har vi solgt rigtig, rigtig mange stykker af.
Så vi begynder også at blive klogere på, det er det her, den her accessory-sti, vi gerne vil gå ned af. Stopper med at sælge genanvendelige vatrundeller og alle de her første produkter. Har faktisk en større rebranding der i sådan, det er jo sådan noget 2023, det her, det sker. Og så i 2024 er det virkelig sådan, føler at vi sådan lander et rigtig godt sted med igen, og med min sådan personlige rejse, også som iværksætter. Jeg udgiver min anden bog, som er min første iværksætteribog, men min anden bog. Jeg vinder årets iværksætter til Simba-prisen, og jeg begynder ligesom at snakke lidt med DR omkring at lave Løvens Hule Junior, og der var bare fuld smadret på i 2024. Vi sådan rent idealistisk begynder vi også at lave rigtig meget velgørenhed, og ja, vi begynder virkelig at lande et rigtig godt sted, så vi kan prøve at teste rigtig mange forskellige ting af. Men hvordan er det at gå fra at være den her ene person, den selvstændige, og du har også været influencer helt alene, til lige pludselig skulle være leder for nogen? Det er det sværeste og den største gave. Det er virkelig sådan, når man altid har været vant til at gøre alting selv, så er det jo fedt at få hjælp til det, men det er virkelig, man skal virkelig heller ikke undervurdere, hvor grænseoverskridende det er at skulle afgive de ting, man jo godt kan finde ud af selv, og jeg kan gøre det hurtigere, og det kan være præcis, som jeg tænkte op i mit hoved og alt muligt andet. Og så skulle ture og ligesom have tiden, og også økonomien til det for den sags skyld, og outsource til en medarbejder, som man jo lægger rigtig, rigtig meget trust over på også. Når det så er det lykkes, og de jo faktisk laver arbejdsopgaverne nogle gange også bedre og hurtigere, end jeg gør, så er man jo bare sådan, så er det fuld fyrværkeri, så er det bare helt fantastisk. Og det er heldigvis det, jeg synes, jeg har med det team, jeg har i dag. Så er det jo også en ensom rejse at skulle være alene omkring at bygge noget op. Så der er det også bare fantastisk at dele det med nogen. Selvom de jo selvfølgelig ikke er i ejerkredsen, så på den måde er det jo ikke, de sidder jo ikke med hånden på kogepladen og alt det her, som jeg gør, men det der med at have nogen, der kan hjælpe på de dage, hvor man er særligt udfordret, og også være med til at fejre succeserne, det synes jeg faktisk måske er det mest givende. Hvilke kvaliteter kigger du så på, når du skal ud og hyre nogen, og også det, som du videreudvikler, når du så har ansat dem? Ja, det var det ved jeg ikke en skid om jo, fordi jeg har jo bare prøvet den af, og så havde jeg bare for travlt, og så nu får jeg lige hjælp fra mine grandfætter, nu skal han i Mili, men så havde jeg lavet en video, hvor jeg siger på YouTube, altså jeg snakker om alt muligt andet, ikke? Men så siger jeg faktisk i videoen, at jeg har mega travlt, jeg burde faktisk ansætte nogen. Og det er så Liva, som min ansatte i dag, som ser videoen og skriver til mig omkring det, ikke? Så sådan, det har ikke været noget, der har været sådan mega planlagt, det er bare lidt sket. Og så har alle også været blæksprutter, fordi man bliver nødt til at kunne hjælpe alle steder i virksomheden, ikke? Så når jeg ansætter, nu er vi faktisk 5 i teamet. Vores 5. er godt nok praktikant, så vi er 4 sådan ansat i teamet, inklusive mig. 3 har jeg ansat. Og vi er jo alle sammen lidt nogle blæksprutter. Men jeg ved også godt, at vi er kommet til et sted nu, at når jeg skal ansætte den næste, så skal det være en specialist. For vi er alle sammen generalister. Og vi er alle sammen nogen, der har lært det. Jeg har ikke ansat nogen, fordi de havde nogen sådan en eller anden særlig uddannelse, eller noget, der sådan gjorde, at de rykkede. Det er fordi, jeg synes, det var nogle virkelig gode mennesker, som havde en virkelig god energi, og som havde lyst til at give den hele armen. Så det vil også være mit råd, hvis man skal ansætte først. Finde nogen, man virkelig godt kan lide, og som har lyst til at lege lidt med, som om det er deres egen virksomhed. Men er du som leder, er du så deres ven, eller har du sådan en skillegrænse, hvor nu er du leder, Louise? Hvor går den grænse? Jeg tror, jeg har en meget flydende grænse sammenlignet med så mange andre. Vi er venner i teamet selvfølgelig. Er der også nogle gange, hvor jeg må slå i bordet og sige, her til jeg ikke længere, og det gør jeg også, og der har pigerne også stor respekt for det, og så videre, men heldigvis, så er det en sjældenhed, at jeg skal gøre det. Sådan, det har aldrig været min drøm at være leder, eller bestemme over nogen, eller noget som helst. Altså sådan, det, når jeg skal gøre det, så er det fordi, at det er noget, jeg skal. Ikke fordi det er noget, jeg har lyst til. Så vi har det virkelig godt sammen socialt. Det er noget, som folk tit er lidt sådan, løfter lidt øjenbrynene over, og sådan, at det ikke lidt dårligt lederskab, og så videre. Men det jeg bare kan se med den virksomhed, jeg driver, det er, at folk går på job, og de har det fedt, når de kommer på job. Og de giver den hele armen, og det er uanset, om det er tirsdag kl. 10, hvor det er forventeligt, eller om det er lørdag aften, når hjemmesiden går ned, så er folk bare klar. Altså, og den loyalitet tror jeg kun, man får, når man giver noget retur personligt. Og det er jo også en kæmpe stor del af lederskab. Det er jo netop ikke kun det her med at bestemme, det er jo også det der med at gå først, hvilket jeg kan forestille mig, du gør rigtig meget. Ja, og jeg er sådan, det betyder meget for mig også at have pigerne med til alle mulige forskellige ting, om det er premiere eller awardshows, eller så var vi jo i Uganda hele teamet,
Og det er jo også nogle af de der ting, jeg ligesom kan sige, okay, men så kan vi gøre det her. Jeg gav os alle sammen en tur til London i julegave, og sådan. Altså, de ting kan vi jo også kun gøre sammen, fordi vi virkelig har det hyggeligt sammen. Så det betyder meget for mig. Nu er du jo stadig offentlig person, som Lou Living. Hvordan er den balance mellem at være virksomhedsejer igen, og så være Lou Living? Ja, jeg synes faktisk, at det er sådan lidt en svær balance, fordi det ret hurtigt flyder ret meget sammen. Jeg har været sådan forsøgt at være meget bevidst om, hvornår er jeg Lou Living, og hvornår skal jeg lave reklame for igen. Altså sådan i starten var det vigtigt for mig, at det var sådan en særskilt ting. Men nu er igen jo også bare nået en størrelse, hvor det jo virkelig er mit passionsprojekt. Det er der, hvor jeg lægger al min tid og energi og mine penge. Så det ville også være mærkeligt, hvis jeg ikke bruger alle kanaler, jeg har til at snakke om det på. Så jeg føler faktisk, at det var lidt en hjælp for mig, da jeg begynder at lave iværksætterbogen og alt det her med Løvens Hule, at jeg også godt kan bruge min platform til at være iværksætter. Fordi så kan jeg jo snakke meget mere sådan løst og fast om det, så det ikke er sådan noget, nu deler jeg min kaffe latte, og så reklame for det nye produkt, ikke? For nu kan jeg jo bare dele, at i dag har jeg siddet og knoklet på det nye produkt, det udkommer på lørdag, et eller andet. Men altså, vil du sige, det er en fordel at være en offentlig person? Jeg vil sige, at det er en fordel at have et personligt brand. Og det er selvfølgelig en fordel at have mange følgere, men sådan, man kan jo også være en offentlig person på rigtig mange måder, hvor det ikke er en fordel for en virksomhed. Jeg tror, det kommer meget an på, hvad man gerne vil lave med det, men sådan, selvfølgelig har jeg haft en kæmpe fordel i eksponeringen, da jeg lancerer igen.dk, fordi jeg allerede har over 100.000 følgere, som vil tjekke ud, hvad det her er. Men sådan det, jeg husker altså også, at folk var sygt skeptiske. Sådan der var jo bare rigtig mange, der forsøgte sig med at være eller sådan webshop-ejer i den tid, ikke? Og så var det jo meget dropshipping, og det var meget sådan lidt små sketchy produkter, og sådan, så jeg har brugt virkelig, virkelig lang tid på at bevise over for folk, at jeg rent faktisk selv sidder og tegner det her i hånden, og jeg rent faktisk tager de her overvejelser og tager ansvar for de her ting, og bla bla bla. Så sådan, det er ikke for at sige, at det bare er mega nemt at køre derud, bare fordi man har mange følgere, men jeg synes selvfølgelig, det er en fordel, og jeg synes, at hvis man går derude og tænker, at jeg vil gerne starte en virksomhed på et eller andet tidspunkt, men jeg er ikke lige klar endnu, så start på det personlige brandopbygning. Begynd at lave nogle TikTok-videoer, nogle Instagram-post, nogle LinkedIn-opslag, altså alt efter, hvilken type iværksætter man kan være. Jeg synes jo, man kan være alle steder. Det er jeg selv. Men det der med at begynde at bygge et personligt brand, det er bare altid guld værd. Også hvis du skal ud og være ansat i en virksomhed, at de kan se, hvad du kan. Ikke fordi vi behøver at give dybden med det her personlige brand, men nu tog det jo selv noget tid at finde din niche. Hvad skal man tænke over, inden man begynder på det? Altså, man skal selvfølgelig tænke... Jeg har lyst til at sige, at man skal ikke tænke over noget, man skal bare gøre det. Men selvfølgelig skal man ikke lægge noget lort ud, og man skal også tænke over, sådan, hvor mange mennesker, der rent faktisk kan se det, man lægger ud. Ikke? Så sådan, at det her noget, jeg også synes måske er sjovt om 5 år, eller noget, som en arbejdsgiver vil se skævt til. Altså sådan nogle ting, og nogle rigtig sunde overvejelser. Men som udgangspunkt er mit råd generelt til iværksætteri, at man skal stoppe med at tænke så meget. Man skal gøre det lidt mere. Og det er et råd, jeg giver til rigtig mange unge kvindelige iværksættere også, fordi at man som ung kvinde tit løber meget ind i den her perfekthedskultur. Ikke for at sige, at mændene ikke kan være det, men jeg husker det meget tydeligt i folkeskolen også bare, at pigerne skulle ligesom skrive pænt på linjerne, og vi skulle have gode karakterer, og håret skulle sidde pænt, og alt skulle være i orden. Så sådan, der er rigtig meget fejlfinderbriller på. Og så kan man bare bruge rigtig lang tid på at sidde og kigge på sine ting, når man skal være iværksætter, fordi der er stjernemange fejl, og det skal der være. Det er meget, meget bedre, synes jeg, at få en idé ud af testen, lave tusindvis af fejl, og bruge de her fejl konstruktivt, sådan som man rent faktisk kommer ud af starthullerne. For ellers så kan man bare sidde der og tænke, der er også en kommafejl her, og de her billeder, de er ikke gode nok, og jeg skal også lige vente til, at jeg har nok penge til, at jeg kan hyre en rigtig model. Nej, nu får du bare din veninde til at være din model, for så begynder du at sælge nogle t-shirts. Når du så har solgt de t-shirts, så kan du overveje, om du skal købe flere t-shirts, eller om du skal bruge dem på en rigtig model, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men tror du, det er årsagen til, at der generelt set er færre kvindelige iværksættere, den her perfekthedskultur, som du lige beskrev? Altså, jeg tror, der er mange grunde til det, og jeg tror heller ikke, jeg har svarene på dem alle sammen, men jeg ser bare virkelig, at det er en udfordring for rigtig mange. Det her med, at de er så nervøse for, om tingene er godt nok, om det ser pænt nok ud, og om der er fejl i. Og der oplever jeg bare med de gutter, jeg har arbejdet sammen med, som også kaster sig ud i iværksætteriet, at det er lidt mere hovedkunst. Altså sådan, det er lidt mere,
nu kører vi bare derudad, og sådan, jeg snakkede med, det var så en mand, men det var om ikke andet stadig et hankøn, som sad i en ret høj stilling, som han sagde, at de arbejdede ud fra sådan et princip om, at hvis der kommer en fed gås flyvende, så skal man bare skyde den med det samme. Fordi hvis det så er, den er fredet, så må vi jo finde ud af det bagefter. Og der sad jeg bare og tænkte, at som kvinde, så tror jeg lige, man vil undersøge, meget stereotypisk, ikke? Men som udgangspunkt, så tror jeg, man vil undersøge lidt mere, at det her egentlig en fredet gås, så man vil stå og kigge lidt længere på den, og så kan det godt være, at man ikke nåede at ramme den. Og jeg synes bare, det var en meget fed analogi, fordi det kunne jeg være sådan, gud, det kan jeg da godt se, men hvad nu hvis? Og altså sådan hele den her risikoberegne, i mig startede i hvert fald med det samme, da jeg hørte det råd, ikke? Jeg undersøgte det her med kvindelig iværksætteri og læste også et studie fra KPMG, som sagde, at 75% af kvinder i de her lederstillinger, de lider af, eller de har noget imposter syndrome. Er det noget, som du selv har prøvet før? Ja, jeg har skrevet et helt kapitel om det i min iværksætterbog også, fordi det bare virkelig er en ting. Og jeg tror faktisk, den hænger sammen med perfekthedskulturen. Fordi hvis du lige pludselig sætter dit værd op på, om dine billeder er helt perfekte redigeret til hjemmesiden, og hvor mange kommafejl der er i dine tekster, så får du et dårligt selvværd. Og det er jo der, hvor jeg mener, at det har jo absolut intet med dit iværksætteri at gøre, hvordan din kommasætning er i dine produkttekster. Men hvis du kobler op på det og siger, det er en fejl, jeg begik, jamen så er jeg jo ikke god nok til at være her, hvor jeg er. Og jeg tror, det er det, der starter et imposter syndrome. Og sådan, imposter syndrome, det er jo bare en overbevisning, man har oppe i hovedet om, man ikke er god nok til det, man gør, eller at man ikke er berettiget til at være der, hvor man er i dag. Der er også sådan, når det er lidt sværere grad, så kan det jo også være sådan noget, jeg har snydt mig til at være, hvor jeg er i dag. Altså sådan, så kan man føle, at en eller anden dag, så vågner de alle sammen op og møder på job og siger, gud, du ved faktisk overhovedet ikke, hvad du laver, og så bliver jeg fyret. Altså sådan, det er også en meget klassisk imposter-syndrom-tanke. Og jeg har også haft den, og jeg arbejder meget med den stadigvæk i sådan lidt i perioder. Hvis man er lidt inde i sådan lidt en usikker periode, så kommer den oftere. Hos mig er den meget den der, det har du jo ikke prøvet før. Eller hvorfor tror du, at du kan det? Eller du er jo også bare, altså sådan alle de der ting, ikke? Men så skal man jo bare huske på, at vi prøver jo alle sammen bare det bedste, vi kan, og vi er jo der, hvor vi er i dag, fordi vi er rigtig dygtige. Og jeg synes faktisk fælles for alle dem, jeg snakker med, hvis vi skal snakke kvinder generelt, der sådan deler deres imposter syndrome, så er det altid de mennesker, jeg kender, der er allerdygtigst. Det er dem, der tvivler allermest på sig selv. Ja, fordi man gør tingene perfekt, så. Ja, man gør sig bare så umage, og man er jo bare. Så jeg tror også, at når man så har gjort ting rigtig godt, så ved man jo, at jeg kan blive ved med at gøre ting, der er gode. Jeg kan gøre mere, jeg kan gøre mere. Og hvis man så ikke lige kan den ene dag, så falder det hele til jorden. Det er jo ikke sådan, det skal være. Nej, vi talte jo også sammen for inden den her podcast omkring den her go-getter-mentalitet, som går meget igen for iværksættere, hvor du også nævnte, at den er mere, hvad siger man ser det oftere hos mænd end kvinder. Og der talte vi også om, at det måske godt kan skyldes noget omkring barndom og ens opvækst og alle mulige ting. Men hvis man har haft den her opvækst, som ligesom har formet en til ikke at have en go-getter-mentalitet, er der nogle ting, man kan gøre, eller nogle ting, som du har tænkt over, som måske kan hjælpe en med at overvinde den her? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, og jeg tror, sådan med barndom, selvfølgelig kan man jo godt være vokset op i et hjem og sådan, men jeg tror lige så meget, den samfundsagtige ting. Det der med, at sådan, okay, det er lidt et sidespor, ikke? Men det er bare en favoritanalogi, jeg har. Så når jeg tænker tilbage på min folkeskoletid, og sådan noget med klassens tid, havde du sådan noget i din skole? Ja. Var du med til det, eller fik du lov til at løbe rundt om fodboldbanen? Hvis der var problemer, så var det ofte pigerne, der skulle sidde og tale. Ja. Er det ikke vildt? Fordi selvfølgelig har der været konflikter i pigegrupperne, men de konflikter, jeg havde i min folkeskole, der var altid noget med drengene at gøre. Men drengene var aldrig med til de der konfliktsnakke. De fik bare lov til at løbe rundt om skolen, eller være ude og spille fodbold, mens alle os piger skulle sidde og snakke. Og der var jo også tit piger, som slet ikke havde noget med de her konflikter at gøre, men fordi de var kvinder, så skal vi sidde hernede og snakke omkring tingene. Vi skal dele vores følelser, og vi skal løse konflikterne, mens drengene spiller fodbold. Ja. Så sådan, det bliver jo lidt mere sådan lidt en smadret mentalitet, ikke? Hvor det andet er meget forsigtighed, og det tror jeg bare, sådan nogle ting der, tror jeg bare er med til at forme rigtig meget. Og hvis vi ikke skal snakke iværksætteri, men bare generelt skal snakke sådan meget kønsstereotypisk, så forestil dig, når den her pige og den her dreng, som har levet de her klassens timer, skal ud og være kærester en dag, og skal sidde og snakke om konflikter. Så kan du altså ikke bare løbe rundt om fodboldbanen, så bliver du nødt til at sidde og snakke om det. Så sådan, jeg tror bare, der er mange af de der sådan lidt underlige ting, der sker, når vi er yngre, hvor vi bare bliver sådan lidt formet til
som kvinder også at være sådan lidt forsigtige, og sådan snakke, og lige afvente lidt. Og det er der bare ikke sådan helt rigtig tid til, hvis man gerne vil bygge en rigtig stor forretning. Hvis man skal være sådan en rigtig klassisk iværksætter. Så det skal man smide altså den her... Man skal i hvert fald øve sig på det, og så tror jeg, at man skal prøve at gøre det nogle gange, og så smide den der af, og så bare give det et skud, og så se, at man faktisk godt kan lykkes med noget. Og at de fejl, og man jo også får nogle gange, når man løber lidt hurtigt, er noget, man kan bruge til en anden gang, så man ikke begår samme fejl igen. Komma-referencen på de der produkttekster, den er jo sådan lidt kedelig, men hvis jeg bare sådan skal komme med et perspektiv for mit egen iværksætterrejse, så altså, kan jeg stadigvæk sidde og rette fejl på hjemmesiden, som jeg har skrevet for 5 år siden. Fordi jeg ikke har haft tid til at sidde og dykke ned i det der. Jeg har ikke givet det. Jeg vil hellere videre på det næste projekt. Og det tror jeg er det, der har gjort, at igen er blevet stort. Jeg tror ikke igen var blevet en bedre virksomhed af, at der ikke havde været nogen kommerfejl. Fordi det er jo lige meget. Ja. Men det tror jeg kan være svært at huske sig selv på, når man sidder, og man har perfekthedskulturen på, ikke? Ja, altså jeg vil sige, det er også, det behøver heller ikke at være en skidt ting. Det er netop ikke at være lige så højt råbende som den her stereotypiske iværksætter. Og jeg vil sige, det som jeg ser i vores forening, hvor vi ser enormt mange unge kvindelige iværksættere, det er altså, de er enormt dygtige, selvom at de ikke er den stereotypiske opskrift på en iværksætter. Jeg er så enig, og jeg er så glad for, at du også selv siger det, fordi det er jo også nogle gange de lidt mere forsigtige, uanset køn egentlig, som observerer nogle andre ting, og som kan gå mere i dybden, og som kan komme længere med sin forretning. Men jeg tror, så det er ikke dem, der er problemet, uanset om man er højtråbende eller stille, men det er mere, hvordan vi som iværksættermiljø hylder de her mennesker. Fordi der er det bare nemmere at holde øje med dem her, der råber lidt højt, og dem, der sådan, måske kommer i den mest strøede skjorte og det rigtige jakkesæt, ikke? Og sige, de er rigtige iværksættere, fordi de passer på den her stereotyp, vi har. Så jeg synes, det arbejde, I gør, er mega godt, fordi hvis man kan være med til at også sætte fokus på, at de her kvinder virkelig er dygtige, og invitere dem med til netværkene, så det er også det, der er med til at booste op. Når jeg kigger på nogle af de der tal, jeg kan også godt lide at dykke ned i sådan noget med kvindelige iværksættere versus mandlige iværksættere, så er meget af det, kvinderne også siger, det er, at de mangler rollemodeller. De mangler ligesom andre kvinder, de kan spejle sig selv i. Og det kan jeg virkelig godt selv genkende. Jeg synes ikke, man ser dem så meget derude i mediebilledet. Nej, det håber vi, du kan være i den her podcast. Ja, det gør jeg gerne. At du kan inspirere nogle unge kvinder, men er der mere som... Og drenge. Og drenge, ja. Er der noget, som vi kan gøre, både drenge og piger, for ligesom at løfte den her kultur? Nu er det jo ikke alle, som har en podcast, hvor de kan invitere Lou Living ind. Nej, de kan bare skrive. Ej, jeg synes faktisk generelt, podcasten er et ret godt sted for jer at starte. Altså have mange... have flere kvinder med. Prøv lige at overveje, hvad er fordelingen af mandlige gæster og kvindelige gæster. Det er et sted at starte. Ja. Og jeg ved godt, der er flere mandlige founders derude, så det er nemmere at finde dem. Men det er jo måske også bare lidt jeres opgave, at finde nogle af de kvinder så. Og så må I lede lidt efter det. Og hvis man som lytter den her podcast, så skal man også huske, at det er jo også et iværksætterprojekt for jer at lave en podcast, så I har jo også brug for deres hjælp. Så hvis I selv sidder derude og lytter med, og har en idé, eller kender nogen, der har en god idé, eller har en fed forretning, så skal I jo også skrive det til jer, sådan så de også kan få lov til at være med. Altså altid anbefale andre, nu snakker vi kvinder, men generelt anbefale andre iværksættere, og brug ens netværk. Og når I holder de her fysiske events, så vær lidt ops på, at der kommer nok kvinder. Spørg, om de ikke vil tage en veninde med, og alt sådan noget. Det bliver sådan lidt kvoteagtigt. Jeg ved godt, det lyder lidt kvoteagtigt. Men jeg tror bare, at nogle gange kan man godt føle, i hvert fald hvis vi skal snakke imposter syndrome, om jeg er ikke velkommen i det her iværksætternetværk for unge, fordi jeg har ikke gjort alt de her ting. Og det er lige meget. Fordi hvis du har lyst til at være der, så skal du også prøve at komme og opleve, at det her faktisk er mega fedt. Og det fortalte du jo også, og det er jo det, I hører fra mange af de her piger, at når det så er, at de endelig kommer, godt vil de have en masse undskyldninger til, hvorfor de kommer og alt muligt andet, ikke? Fordi vi skal forklare os selv hele tiden. Men når det så er, at de kommer, og de oplever, okay, her kan jeg faktisk godt være, og jeg bliver ikke bedømt på baggrund af mit køn, så vil de også gerne komme en anden gang. Ja. Og så tager de nogle veninder med. Men jeg tror bare, fordi jeg bliver også selv træt af at snakke om køn, men jeg tror, vi bliver nødt til at snakke rigtig meget om køn, indtil det bliver lidt mere ligeligt fordelt. Mm. Og så bagefter, så gad jeg godt, at vi ikke skulle snakke så meget om køn. Sådan, så man bare kunne være en dygtig iværksætter. Ja. Altså, jeg kunne, hvis jeg fik 100 kroner for hver gang folk har rost mig, og sagt, vil jeg sige, du er en dygtig kvindelig iværksætter. Så kunne jeg gå ned på en god shoppetur hernede på Strøget bagefter. Det er sådan, folk bliver bedre til at sige, at jeg er en dygtig iværksætter, men det er virkelig, virkelig tit, jeg skal have
sådan, er jeg en dygtig kvindelig iværksætter? Det synes jeg bare er lidt interessant, fordi jeg ville jo aldrig sige, at du var en dygtig mandlig iværksætter. Hvor vil jeg sige, at du var en dygtig iværksætter? Ja, det bunder vel i, at det bare er mere uset, men nej, du har da helt ret. Du er jo bare en dygtig iværksætter. Ja. Og for at vende tilbage til hele det her med komme til events og begynde på iværksætteri, så tror jeg også bare, det går igen, fordi altså, jeg har da også oplevet imposter syndrome. Det er jo noget, som er unisex, desværre. Jeg kan da tydeligt huske, da jeg kom til det første event, hvor skræmmende det var. Men jeg tror også bare, det er overskriften for iværksætteri, det er, at man skal igennem nogle rigtig ubehagelige ting nogle gange, og noget, som ikke føles komfortabelt og trygt altid. Ja. Og så er det derude, de fede ting sker. Ja. Og det er derude, man også møder folk, som kan hjælpe en, og kan være med til at lave et godt netværk. For eksempel til jeres events også, ikke? Mm. Og også det der med, at iværksætterrejsen også typisk er lidt en ensom rejse. I hvert fald, hvis man starter op selv, ikke? Ja. Så mange af os gør. Ja. Louise, jeg synes, vi skal dykke ind i nogle lytterspørgsmål. Ja, spændende. Første spørgsmål. Hvis du kunne give dig selv et råd for 10 år siden, hvad ville det så være? 10 år siden, så har jeg været 16 år gammel, og jeg er lige startet på YouTube. Jeg har måske lige taget valget her om at være sådan sjov YouTuber, i stedet for at være beauty-YouTuber. Så jeg tror bare, at jeg vil sige, klø på og ikke tænke så meget over, hvad alle andre gør. Og så bare sådan lidt gå med, hvad der føles godt i maven, og stole på, at den intuition er den rigtige. Men også hvis man er på YouTube, så skal man vel også lave noget, som folk gider at se. Ja, men man skal mest lave noget, man godt gider at lave. Mm. Og det er den, der er den lidt svær nogle gange. Og så synes jeg også generelt, man skal ikke tage tingene så seriøst. Og jeg ville ønske, at jeg heller ikke tog det så seriøst, dengang jeg var 16. Jeg tror det heller ikke så seriøst, som så mange andre kunne have gjort, tror jeg. Men det der med sådan, alting skal være pænt og ordentligt, og det skal være sjovt, det skal få mange visninger. Det er lige meget. Mm. Man skal bare prøve tingene af. Næste spørgsmål. Hvad er det sværeste ved at være ung iværksætter? Det sværeste ved at være ung iværksætter, jeg tror, det er svært, når man er ung, fordi man skal finde sig selv, og så samtidig skal man også lige finde sin virksomhed. Og ens egen virksomhed udvikler sig, ens CVR-nummer udvikler sig helt sindssygt meget, men det gør ens CPR-nummer også. Så det der med at huske at kunne adskille de to ting, og huske, at når ting går dårligt på CVR-nummeret, så skal man huske stadigvæk at have det godt på sit CPR-nummer, fordi ellers så bliver det bare et stort kaos. Og den her hænger så lidt sammen med, hvordan kommer man i gang med iværksætteri? Man kommer i gang med iværksætteri ved at have nogle snakke med sig selv om, hvad man godt kunne tænke sig i iværksætte, og hvorfor. Jamen vil jeg gerne være iværksætter, fordi jeg gerne vil sige, at jeg er iværksætter og CEO og gå i jakkesæt, så er det måske en anden strategi, end hvis det er fordi, man tænker, gud, jeg laver de her helt vildt fine smykker, eller jeg har den her virkelig særlige måde at se markedsføring an på. Lad os prøve at dykke ned i det. Så sådan, prøv lidt at finde ud af, hvad er kernen i din iværksætterdrøm. Jeg håber ikke, det handler om jakkesættet og titlen, men handler måske om nogle af de ting, du godt kan lide, og noget, du er dygtig til. Dygtiggør dig og arbejde på din niche, og så omring dig med dygtige mennesker. Netværket er det vigtigste, når man er iværksætter. Vi kan gøre meget, vi kan ikke gøre alting selv, og vi skal heller ikke gøre alting selv. Så vær god til at spørge om hjælp. Og kom til vores events. Og kom til jeres events, klart. Sidste spørgsmål. Hvordan var det at være med i Løvens Hule Junior? Det var så fedt at være med i Løvens Hule Junior. Det har været den største gave at møde så mange unge, seje iværksættere og forskere, og få muligheden for at arbejde videre med dem efterfølgende. Så det var bare mega fedt. Hvad vil du sige, for lige at runde af med den, hvordan var der noget, du kunne se, der gik igen for de her unge mennesker? De var faktisk meget forskellige, men jeg kunne mærke, der gik noget igen inde i mig, hver gang jeg så dem. Jeg vidste faktisk næsten altid med det samme, om det var noget for mig eller ej. Fordi jeg kunne mærke en eller anden energi, hvor vi var sådan på samme bølgelængde. Og enten så var det fordi, at de havde en virkelig god idé, hvor de forsøgte at løse et behov, frem for at skabe et nyt. Jeg blev mentor for Pavan, som havde udviklet et tørrestativ, som kunne tørre dit tøj, mens du hang det på tørrestativet, gennem en ventilations- og en kobling på sådan nogle ting. Det var meget nørdet og meget, meget fedt. Jeg synes, han er så sej. Og der var jeg sådan, du er med til at løse et behov lige nu i rigtig små lejligheder, og du er med til at arbejde på at minimere energiniveauet og vandniveauet på en almindelig tørretumler og så videre. Sådan han løser et behov. Og så havde jeg også nogle unge piger, som jeg bare kunne se mig selv så meget i, som Amina, der som 11-årig vælger at lave smykker derhjemme, og vil gerne sende 10% ned til et pigefodboldhold
pigefodboldhold i Afrika, eller nogle af de andre forskerpiger, jeg fik lov til at arbejde sammen med, som bare virkelig har sådan ture at sidde på de her hold med 10 drengeforskere, og så selv være den eneste pige, der kommer hver evig eneste gang og insisterer på, at hun er lige så dygtig som de andre. Så var jeg sådan, jeg bliver nødt til at arbejde med jer. Det er sejt. Det er inspirerende i en meget tidlig alder. Ja, og de inspirerede mig sindssygt meget. Ja. Lad os bevæge os ned til de sidste 3 spørgsmål. Ja. Louise, hvad er det værste råd, du nogensinde har modtaget? I min blå bog i folkeskolen, der fik jeg et råd om, at jeg skulle tie stille. Det var ikke helt sådan, det var formuleret. Det var et eller andet med, du skal stoppe med at snakke så meget. Og så startede jeg på YouTube, og så har jeg jo bare snakket sindssygt meget lige siden. Hvad er så det bedste råd, du har fået? Mange gode råd. Jeg elsker gode råd. Et råd, som jeg bruger stadigvæk meget i dag, det er, at det tit og ofte koster penge at tjene penge. Så man skal ud og investere nogle gange i noget godt udstyr, eller i en revisor, for eksempel. Det koster rigtig mange penge at få en revisor, men det gør også, at jeg har tid og overskud til at tjene penge i min virksomhed, og gør, at jeg synes, det er sjovere også at være virksomhedsejer. Så invester i de rigtige mennesker og i de rigtige ting. Okay, så sidste spørgsmål. Hvis alt content, du nogensinde har lavet, det blev slettet, og du kun havde 30 sekunder med vores lyttere, som er de her unge iværksættere, hvad vil du så sige til dem? Jeg vil sige, at prøv det af. Det er den bedste måde at blive klogere på. Få en god idé, test den, giv den gas. I laver masser af fejl, og de er overhovedet ikke farlige. De er den bedste måde at blive klogere og bedre, så man ikke laver de samme fejl. Og alliere med nogle gode mennesker, så vi kan løfte hinanden i flok. Og så skal man ikke tage det så seriøst. Det skal være sjovt. Jeg synes, vi skal slutte af på den. Så vil jeg sige tusind tak, for at du kom. Det var en meget god samtale. Tusind tak for invitationen. Og så vil jeg sige tusind tak, for at I har lyttet med. Gå endelig ned og subscribe, og smid en kommentar med, hvem I gerne vil se i studiet. Vi ses.